sætte Stefan godt med mere lyn som Dildo-Annette. Det er altså rigtig sjovt. Det er bedre end klovn. Kæft, hvor er det godt. Der er altså god mere. Har I ikke set det? Nej. Nå, okay. Er det til nogen, eller er det bare dig? Det er bare for mig. Så er det X-Factor i aften. Hvem vinder? Hvem holder I med? Det er noget svin, siger noget af Asian Sensation røvet. Det siger bare, at vi er rasende over det. Ja. Hvem holder I med? Hvem holder I med nu? Hvem holder I med nu? Ingen? Wow! Det gør jeg. Hvem holder med Linda? Nej! Hold til hæven. Ej, jeg satte den. Jeg holder med Basim. Jeg sidder lidt gammel. Hvad skal den der? Hold da. Ja. Du må lukke dig, I holder øje med jeres egne. Jeg må også betale. Eller er det ikke min? Hør det, Mia.